Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding. Godmorgen alle sammen. Vi når ikke helt så langt i går, som vi gerne have ville, men tæt på. Jeg mangler lige 200 km, så vi starter lige væltet ud af sengen. Køber lige det første stykke, halvdelen af vejen cirka, og så får noget morgenmad og sådan noget. Men vi fandt simpelthen det lækreste overnatningssted. Så det blev lidt sent i går. Men der var fuldt optaget, så måtte vi jo finde et andet sted, og så er vi her nu. Der har været fuldkommen stille. Der har været et par biler og sætte nogle unge mennesker af her til morgen. Jeg tror, der er noget skole, et eller andet sted. Vi kører og ses om nogle timer ved det næste stop. Nu er vi kørt af motorvejen for at finde en stelplads, hvor vi kan komme af med vores gråvand og sådan noget. I hvert fald toiletvand. Og få noget morgenmad. Det er lidt spændende, hvor vi havner henne. Noget hyggeligere. Men det er lidt hyggeligere her. Er vi lidt oppe i bjerget, eller hvad? Ja, det er bare desværre super hyggeligt det sidste. Også selv på motorvejen og køre op i bjergene. Ja, det er meget hyggeligt at køre her. Det gør vi lige 10 minutter, til vi finder et sted, vi kan spise morgenmad og komme af med vores forskellige vand. Det var lige en afstikker. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Vi har fundet den her stelplads her, hvor der står, at der er alle services, og det koster ikke noget, så det er meget spændende, om der også er det, om vi kan komme af med vores om vi kan komme af med vores vand og sådan noget, fordi vi har faktisk prøvet før, at der stod, at der var det ene og det andet, og så var der bare parkeringspladser, ikke? Folk har brokket sig lidt over her, at hvis de skulle have strøm, så var de optaget af nogle fastlæggere. Som jeg ser det, så er der en vogn her, der muligvis er fastlæggere. De ser så fastlæggere, ser de ikke ud. Det ligner nogen, der bare har grillet, ikke? Og skal ud og køre igen. Og ham der ligner i hvert fald heller ikke en fastlægger, så jeg tror, at de fastlæggere, de har pakket sammen for sommeren. Det gør det da. Jo. Så kan man tage lidt nøje for vandet, det er fint, det gør vi. 2. Så er vi her på den her lille spilplads. Jeg kan huske, hvad hedder. Hej. Hej. Der er en station lige herovre, vi lige går over og kigger på. Og vi holder lige her midlertidigt, bare mens vi skulle lige tømme toilet og alle de der praktiske ting. Der er den. Den er ikke fin. Den er vi rigtig glade for. Ja, toget. Nu vender jeg lige rundt her. Lokale tog. Der holder simpelthen... Hvad er det? Hvad er det til?
Træstup, ja, det tænkte jeg også lige. Så man kan fragte dem op ad bjerget, eller hvad? Altså, jeg tror ikke rigtig, de går nogen vej, de spor her. Jeg tror, det er nedlagt. Jeg tror, der har været noget. Men, hvad der så? Man kan transportere. Nej. Men hvad det har været brugt til, det er ikke sådan til at vide. Det er lidt hyggeligt. Det var også lige en gammel vogn. Den kører vist ikke ret nogle steder mere, og inde i krattet er der mere. Der var krat over det hele. Jeg tror ikke, det kører nogen steder, men det er faktisk meget hyggeligt, at det står der endnu. Og så står der er lukket. Hvad det er, der er lukket, det ved jeg ikke rigtigt. Literen. Væk tyren i dig. Hvis du lige stikker hovedet ind der, så. Ja. Yep, så er der tyren vækket i dig. Altså, hvad det her er, det ved vi ikke rigtigt, men sjovt, det er det. Nu begynder det at regne, så jeg tror, vi kører ned og får noget mormad. Det er ikke varmt. Der er 11 grader og regnvejr. Det er ikke lige sommervejr, hva'? Varmere i Danmark? Ja, det er faktisk varmere i Danmark lige nu. Så er du varmere end Danmark? I Danmark? Ja, det er varmere i Danmark. Lige de her dage. Så jeg skal lige se, hvor jeg går, så jeg ikke vælter over sporene her. Jeg glæder mig til, at der forhåbentlig er varmere i Spanien, når vi når dertil. Jeg har en hund her, der er meget glad for at komme ud og strække benene. Er vi klar til at gå hen og få noget morgenmad? Jeg ved ikke, hvem vi må have hunden med ind. Ellers må vi sætte ham, for jeg tror ikke, der er nogen stjæl ham heroppe. Tror du det? Jeg tror også, vi kan holde øje, ja. Jeg tænker også. Ja, undskyld, hvis jeg går lidt slingerne, men jeg holder lige en hund, der synes, han skal trække lidt. Til tider vil opdrage hund. Ja. Ej, han er lidt lille smule understimuleret, når vi har kørt bil så mange timer, ikke? Så han trænger bare til at komme ud og røre de der stænger lidt. Snuse og ja, røre sig lidt. Du kan ikke gå rundt om mig. Jeg har igen glemt, hvad det er for en by, vi er i. Men hyggeligt der her altså. Det er springvand her. Konditoriet. Her er pyntet op til efterår. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Godmorgen. Godmorgen. Så er vi i Outlet City. Jeg ved faktisk ikke, hvad byen hedder rigtigt. Men Vindsinken et eller andet den stil, tror jeg nok. det siger Det er i vi. hvert fald en sydfilm. Det må man sige. Det kan vi lige sætte ind i kommentarerne, hvad den hedder. Men i hvert fald så er det en hel by med ren outlet, ikke? Ja. Alle mulige kendte mærker. Ja. Så nu går vi ned og kigger på det. Vi har stået på en resteplads lige her om bagen på den anden side af motorvejen. Det var dejligt. Nej. Er det stor vej? Jernbanen. Det var dejligt stille ud over togene. Jeg har ikke hørt det eneste tog. Nej. Så ja, det har været dejligt stille. Nu går vi op og kigger på byen. Så må vi se, hvad i går, da vi kom, der var proppet med mennesker. Vi kunne ikke engang finde en parkeringsplads. Så skal lige støtte på hunden. Vi kunne ikke engang finde en parkeringsplads i går, da vi kom. Så vi holder som sagt over på den der resteplads, hvilket er tættere på en parkeringsplads, der hører til her. Så Ja, meget. det var meget fint. Ja. Ja, Og der er der ikke tidsbegrænsning eller noget? Så nej, vi kan holde lige så længe vi vil, og der er 1000 mennesker her i går, så jeg tror, at mange tyskere har holdt fri, fordi det var dagen efter en helligdag. Så der var proppet med mennesker. Nu håber vi, at der ikke er lige så mange i dag. Selvom at det er lørdag, de kommer nok alle sammen senere, men ja, så tager vi det med. Nu ser vi. Nu har vi i hvert fald fået et sted at parkere og kan være her hele dagen, så nu må vi se, hvor meget vi tager med. Det er som om, der er noget torvedag, marked, et eller andet herovre. Vi kan gå og kigge lidt på. Café Sarnehausen. Det er da helt marked her. Der er lidt mange mennesker. Nå, så ved vi, hvor vi skal hen, hvis vi skal have grøntsager. Ja. Sådan et efterårsmarked, børnene maler på græskar og sådan noget. Det er meget hyggeligt. det er næsten på rute. Jeg har bare iskoldt. Hvad vej skal vi? Det var en lille detur. Hurtigste omvej, du kan finde. Men se de der kæmpe pavilloner der, de er vel lavet til, at det er noget, der bruges til sådan noget, tænker jeg. Ja. Fordi det er man til de andre der, hvor de har det. Det er meget smart, at man altid har sådan en overdækning. Ja. Det burde de lære på Køge Torv, ikke? Nej, hvor de står tit i regnvejr. Nogle dage, hvor man tænker, det er meget hyggeligt job, og solen skinner, og så er der... Og oftest ikke. Oftest er det bare koldt og blæsende, og jeg har virkelig tit ondt af dem, når de står deroppe. Så virkelig fint. Vi er lige rundt igen. Altså, det er cirka den vej, som vi går fra, tænker jeg. Så ender vi jo nok derinde. Altså nogle meget fine bygninger indimellem her. Ja. Nå ja, men det er vi ikke nå i dag. Det må vi jo nå på et andet tidspunkt. Ja. Det er jo fordelen, vi ikke skal nå noget. Gud, hvor er det flot det der med vinen. Og... jeg måske lige tænke kærlig hånd ud af det, men det er mega hyggeligt. Nej, det er fint. Ja. Ej, hvad jeg fryser. Det er lige før, jeg skal købe vanter. Jeg skal købe sudsko. Du skal købe sudsko. Ja. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Jeg er lige ved at finde ud af, hvad vej vi skal her. Jeg betvivler nogle gange Lars' GPS. Jeg under. Det skal jeg ikke. Nej. Hvad vej skal vi så? Ja, okay det. Og på den gågade, jeg lige har sagt. Men så vil der Du sagde, vi skal ikke derop.
Det sagde jeg altså, vi skulle, hvis du ville det. Sagde du ikke? Du er så streng. Skal vi gå til fucking Fælles, der forstår jeg på cykelstien. Han er så streng. Jeg sagde, skal vi den vej op? Det er en gågade. Nej, det skal vi ikke. Så var det godt, jeg lige stillede spørgsmål ved det. Han kiggede på GPS'en, fordi så var vi gået alt for langt forkert. For en gang skyld. Der er noget, der siger mig, det er sket før. Ja, når du har navigeret. Ja, så går vi også forkert, men jeg har heller ikke påstået, at jeg kan finde ud af det. Okay. Jeg kan sgu aldrig finde ud af, hvad vej den skal vende. Så har vi lige været herinde på den her café. Det ligner et marked. For at få noget kaffe. Det var udmærket kaffe. Ud i kulden igen. Godmorgen. Godmorgen. Vi er stadig her på rastepladsen, parkeringspladsen i Metzingen. Der hvor outletten er. Vi brugte simpelthen så mange timer der i går, så der skulle vi i hvert fald ikke køre nogen steder. Og det er hundekoldt, som vi kan se. Hvad er det? 11 grader? 10 grader? Ja, det er omkring. Det er fint. Ja, Men, jeg synes det er fint. Jeg har været ned til varmen. Nu går vi lige ned og finder et eller andet bager, så vi kan få noget varm kaffe. Vi kunne også lave det i vognen, men så kan vi ikke køre med det samme. Og hunden trænger lige til at komme ud og strække benene. Så vi skal bare have en lang køredag, så vi kommer et stykke ned mod varmen og så kan slappe lidt af derfra. Det er rigtigt. Så nu skal vi bare lige ned og have en bolle og en varm kop kaffe. Og hunden kommer ud og strække benene lidt, og så skal vi bare køre, indtil vi kommer til Frankrig. Så vi ses senere. Det gør vi. Vi spiste en indisk mad derinde i går til frokost. Det var ganske fint. Det var, som indisk mad nu er. Det var heroppe, der var marked. Da vi gik igennem i går. Og der ligger kirkeklokker, der ringer her. Man har virkelig stille på en søndag. I byen er stort set lukket. Nu går vi over og tjekke om bærene er åbne. Den ligger lige der. En af dem i hvert fald, der er flere. De fleste steder i Tyskland må man jo gerne have dem med ind, men det er ikke sikkert her, når det er en bager. Vi kigger på det. Der står ingenting. Skal jeg spørge hende? Ja. Hallo. Kan vi deres hund mitbringe? Nej, okay. Hunden må ikke komme ind. Vi går tilbage til det andet bageri. Det har vi heller ikke prøvet. Nej, det har vi ikke. Vi var derinde i går til en kop eftermiddagskaffe. Det bliver ikke noget arbejdsstrudel. Nej, jeg har ikke fået noget arbejdsstrudel. Man kan dårligt nok være i Tyskland nogen for arbejdsstrudel. Det har vi ikke fået. Jeg tror, vi har fået noget andet æble-ting, ikke? Det må være godt nok for den gang. Det er der nødt til at være. Vi jagter det ikke. Vi bliver ikke i Tyskland en dag til rum her forstå. Nej, det gør vi ikke.
Der er gang i klokkerne her. Man starter også kl. 7 i morges, ikke? Ja, og i går morges. Virkelig højt ved siden af, hvor vi er. Ja, lige ved siden af kirken. Ja, vi ligger lige ved siden af kirken, og den larmer længe. Altså, det er lidt som når der bliver ringet ind til begravelse hjemme, så også den også bare ringer ret længe. Det gør den også her. Jeg må håbe, det er på grund af lykkelige omstændigheder. Så har vi glæden ved tysk motorvej. Køkørsel, det har været 10 km nu, og der er kun 25 minutter endnu på den, siger den. Jeg ved ikke, hvad. Så... Men så er det godt, at vi ikke har travlt. Vi har jo heldigvis hele dagen, og vi når lige så langt, som vi når. Godt har haft lidt varmere vejr, det når vi nok ikke i dag, men så når vi det i morgen. Vi har 12 grader nu. 12 grader? Hold da, det er jo bedre end... Så derovre, der sidder han og det er bare med pokal og det hele. Han har vundet. Og super godt, mand. Fantastisk. De sidder lige her, og Lisa, hun sidder og brokker. Det er ikke nu, fordi nu er vi sgu ned fra musikken. Siger du, jeg brokker mig? Ikke brokker dig. Du sidder og rocker. Ja. Vi er jo... laver en katastrofeopbremsning. Nej, det er bilen. Bilen laver katastrofeopbremsning. Nå, men det er der også en årsag til. Det er jo tysk motorvej. Når det er bedst, vi vender lige kameraet, så skal I bare se. Velkommen til Tyskland. Det er glæden ved tyske motorvej. Vi tager lige her. Plus 26 minutter, først er det 34. Ja, det er blevet, det er jo kun 8 minutter. 8 minutter, ikke? Jeg har holdt 8 minutter mod tæller. Og nu kører vi, så det er jo dejligt. Kører vi. Så. Kører. Så. Ja. Men jeg sidder bare og slapper af, så det er jo dejligt. Og vi har kaffe, så alt er godt. Kører du så lang tid? Vi har stået Ja, og lige været igennem det her vejarbejde, hvor der var køkørsel, fordi at der var 2 biler, der var braget sammen i ydersporet af 2 baner. Det her, det er så den modsatte vej, fordi at der er jo så sket præcis det samme sted, så jeg tænker, at den ene af vejbanerne kører galt, og den anden, de har så kigget køer og stået sammen. Så vi er jo bare glade for, at vi er ude på den modsatte side. Og det her, det har været ved i hvert 5 minutter, har vi bare kørt med, vi har holdt i kø 45 med 100 km i timen, og vi har holdt kø 45 minutter. Så. Men nu er vi på den anden side, så nu går det bare ikke, at der ikke bliver uheld i dag, det er jeg sikker på. Vi er ude af køkørslen og har kørt lidt. Vi er lige ved at skal over den franske grænse, så... Det er blevet 14 grader. Det er 14 grader. Vi har fundet nogle steder i Frankrig, hvor der er opbruget 223. Men der er noget vej nu, om vi lige når det i dag, det ved vi ikke. Jeg snart på det morgen. Så nærmer vi os hæftigt den franske grænse. Vi skal lige over Rhin, så er vi der. Hæftigt? Vi kører 70 km/t. Ja, hæftigt med 70 km/t her. Så skal du passe på, så er det tilladt for dyr at springe over vejen den næste kilometer. Har vi ikke pause. Der var Rhinen. Oh. Der er dækning herovre. Prøv at se, hvor højt vandet er herovre. Hvad? Prøv at se, hvor højt vandet er herovre. Hold da op, det nåede jeg ikke at filme, men det er meget, meget, meget højt på den anden side af dæmningen. Og der kommer med herovre. Og vi kan se det her. Det er nok ikke nå. Jo. Og vi kan se herovre. Vi kan se det på videoen. Så kører vi lige over. Jeg ved ikke, om vi kan se det på videoen, men der er godt nok noget
noget forskel. Det er ikke lige det fedeste sted, hvor jeg skal holde picnic. Det er godt, det er meget charmerende at kigge ud over, men så kunne man da parkere det andet sted, tænker jeg. Ej, en kø, de der herovre. Ja. Og så gå og stå midt på broen. Det kan du få bedre fra i Danmark. Kan vi mod solnedgangen? Ligesom Lucky Luke. Eller noget. Jeg siger, nu kører vi mod solnedgangen. Så er det ligesom Lucky Luke? Ja, hedder han ikke mod solnedgangen? Hedder han ikke mod solnedgangen? Gør han ikke? Ja, gør. Ja, så er det da også ligesom Lucky Luke. Det er en mere moderne hest. Life is a winding road, no telling where it goes.